Jeg vil gerne introducere os til den chili, vi skal spise i aften. Det er en chili, der ikke er særlig stor. En lille rawit chili. Den har en Scoville på mellem 50 og 100.000, hvilket er pænt meget. Betegnet som ret stærk. Og nu vil vi spise den. Nu spiser vi den. Har vi mælk? Vi har risalemang, og vi har ris. Og det er rigtig godt overpå. Så det er det, vi regner med, der skulle gøre det. Vi stiller den her og håber, at vi er med. Og i bedste chili Claus facon, så gør vi det, at vi skærer toppen af og dypper den i... Nej, vi dypper den først i gang. Skærer toppen af. Du skal tykke godt, inden du sluger den. Ja, det skulle være... Det skulle være tricket at tygge den godt, inden man sluger den. Træk for hvad? Altså for at det ikke er For så at få stærkt. den maksimale smag, inden det begynder at blive stærkt. Når det nu begynder at blive stærkt, hvad gør vi så? Så tykker vi videre. Jamen er der ikke noget... På et tidspunkt, tager så vi ikke går vi noget, over eller? til, så går vi over til det der. Hvad er signalet af det? Skriver man bare Oklahoma? Hvis man... Jeg tror, man selv finder ud af det. Okay. Der skal gå nogle minutter. Man skal lige mærke suset. Ja. Velkommen. Velkommen. For mig er det nu. Det er jo pænt stærkt ret hurtigt. Jeg synes, den er stærk med det samme. Ja. Det er der også forskel på, så vidt jeg har forstået. Men der har alligevel en frugtsmag, ikke? Det kan jeg overhovedet ikke smage. Det kan. Hold du kæft. Lige nu der min tunge, den er... Nej. Jeg kom til at sluge dig. Hold kæft, det er godt med det. Min tunge, den er smadret lige nu. Nej, det er stærkt, mand. Man kan virkelig smage den, ikke? Ej, jeg kan ikke smage noget. Jeg synes bare, det går ondt i tungen. Hold kæft, det er bare så nej, hvor har jeg lyst til at drikke den. Skal man ikke gøre det? Nej. Det bliver værre. Til synligheden, ikke? Kan vi ikke tage noget af... Jo, kæft for fanden. Og der er kirs på til. Jeg kan ikke lide det her med, at jeg skal have noget. Ja, så... Nu min... Jeg har ikke nogen. Ej, det går ondt. Det er som om, man har røver i tungen. Og ned i halsen. Jeg bliver nødt til at have noget, ikke? Men... Vi kan med. Giv mig noget velfærd. Det er jo direkte ubehageligt. Nej, det køler godt. Det køler godt. Kom nu. Det er rart. Og så kommer det bare igen. Jeg tror lige, vi slukker nu, for nu bliver det grimt.